Hvor tjekke. Der er vi det der lukker. Nej, ikke give fri nu, så bliver I her. Kom her. Skal du huske den her gang, der er der ingen hvor I skal kæmpe røv ud. Anders. I skal kæmpe røv ud, og I skal blive ved. I skal ikke lade dem komme forbi. Og I skal blive ved at holde hånden. Hvad er det, vi kæmper for? I vil ikke høre det der. Det er sejt, vi kæmper for. Det der er også Papa, skal have, Baba.